Hej vennerne, og velkommen tilbage. I dag har jeg ikke sovet efter arbejde. Jeg er meget stolt af mig selv. Jeg er så også næsten lige kommet hjem fra arbejde og træning. Men nu tænker jeg, nu gør jeg det, fordi jeg har noget, jeg skal nå. Så ja, skat. Så kunne jeg lige så godt tænke mig selv til at gøre det nu. I dag, der skal vi kigge på min yndlingsbars på Fasas album Liberoses. Jeg tror, det er sådan, man siger det. Jeg har sagt det forkert 2 gange her på kanalen, fordi jeg har glemt, at der er et S inden midt i ordet også, og ikke hedder Liberois. Jeg tror, det er derfor, jeg har... Det ved jeg ikke. Yeah. Hele albumet er selvfølgelig produceret af Hi Mark, og han er også bare skide dygtig, og jeg elsker den her lyd. Jeg føler, vi sådan har manglet lidt på den danske urban scene. Så fedt, at de ligesom bringer noget nyt ind. Så kan vi så snakke om, at vi ikke har hørt fra Fasa i et års tid nu, og det synes jeg er alt for dårligt, så jeg synes lige, at han skal komme ind i kampen, fordi jeg synes virkelig, at han er dygtig. Men jeg håber, at det er, fordi han arbejder på et eller andet sindssygt, og at han ikke ligesom bare svigter os. Men lad os dykke ned i den første sang. Den første sang, det er Bedøvende, og der skal vi have fat i andet vers. Jeg faldt in love med min honey. Bitches for zero love, ligesom tennis. Og ligesom en ligegyldig sav. De vil prøve at ramme dig på nettet. Også vi har ud over lav. Her der har vi jo en dobbelt betydning, og det ved jeg elsker. Her har vi ordet nettet, som han bruger i en sammenhæng, hvor han snakker om altså den her sav, som i tennis, og de vil ramme dig på nettet. Og det er ligegyldigt sav, fordi man saver ligesom om, hvis man rammer nettet, eller så tæller den ikke, fordi man ligesom ikke får bolden over nettet. Men også nettet, som i internettet selvfølgelig, online, hvor folk de har så travlt med at være efter hinanden og hate og sidde der bag en skærm og snakke dårligt om hinanden og have en mening om absolut alt. Det snakkede jeg også om i en anden video, jeg kan ikke lige huske, hvad det er. Så der synes jeg jo bare, at det er fedt med en lille dobbelt betydning. Samtidig med, at det også, ikke at han siger det på sådan en dyb måde, men det har jo lidt en dybere betydning, det her med, at de vil ramme dig på nettet, fordi det er den der med, folk de har rigtig nemt ved at sidde og have sine meninger online, fordi at man ikke kan kigge folk i øjnene. Men ja, så en dobbelt betydning, der rammer jo lige hjertet på mig, så det synes jeg bare er fedt. Kom igen. Det er fedt. Den næste sang, det er sangen Glem Nu, og der skal vi først tage fat på første vers. Jeg ligner klokken 4, klokken 2. På grund af alt, jeg fylder i mit blod. Har alt for meget rod, der står og fylder i mit hoved. Den her, den tror jeg bare har hængt fast på en eller anden måde, fordi jeg synes, det lyder så fedt, det der med sådan, jeg ligner klokken 4, klokken 2. Det er sådan en meget sjov visuel måde, fordi man kan selvfølgelig tolke det, som man vil. Men jeg tænker, det er sådan noget med, når man når til klokken 4, så er man ved at være godt kvistet, nogen er, i en bytur, altså sådan, hvor man er ved at være sådan så fuld og så træt og så udkørt, at man bare gerne skal hjem. Så det der med, at han siger, at jeg ligner klokken 4, klokken 2, at han siger, at han allerede er nået dertil klokken 2. Og han siger jo så også, at det er fordi, at det på grund af boost og sådan noget, går jeg ud fra. Jeg synes bare, det er sådan en sjov visuel måde at sige det på, så er det bare en af dem, der sådan har hængt fast i mit hoved. Det næste er også fra Glem Nu, hvor vi skal have fat på andet vers. Er du altid sådan, der tænker, fuck it, hvis du came, så er jeg motherfucking optimist. Okay, du som gin til min tonic lidt. For mange folk i denne. Her der tror jeg bare rigtig godt, jeg kan lide den måde, der ligesom er den her kontrast imellem mother effing, jeg ved ikke, hvor meget man må sige, men at det er meget sådan et hårdt og engelsk ord, og sådan slang, og sådan ikke et pænt ord. Og så optimist, som er sådan et meget pænt dansk ord, føler jeg. Så det synes jeg bare er sådan en fed kontrast, det ligesom skaber, at han bruger mother effing whatever, til ligesom at understøtte optimist, så det sådan skaber en kontrast. Det ved jeg ikke, om det bare er mit hoved, der synes det, men det synes jeg bare lyder fedt. Den næste sang, det er sangen Turn Up, og der skal vi have fat på første vers. Hun vil have en baby, jeg behøver jeg at svare hende. Find en plan B, og I kom kalde mig ansvarlig. Maja på min Billie Jean, jeg er ikke drengs farpig. Alle de jeg vil kigge, de må tro, at jeg er milliard. Her der synes jeg bare, at det er selvfølgelig en måske basic reference, hvis man kan sige det. Der er jo mange, der har refereret til Billie Jean og Michael Jackson i mange sange, fordi han jo ligesom er en af de største, der nogensinde har været inden for musik. Men grunden til, at jeg tror, jeg er blevet mærke den her, er fordi, at det faktisk først er for nylig, jeg har fattet, hvad Billie Jean handler om. Fordi det er en af de sange, vi kender godt alle sammen. Man hører en eller anden sang, som man bare har sunget med på hele ens liv, og man har aldrig rigtig tænkt over, hvad det er, de siger, eller hvad det er, man synger, når man rent faktisk synger med på den sang her. Og så tror jeg faktisk, jeg er på tur med min familie, hvor vi hører den, og så siger min mormor sådan til mig, om jeg har tænkt over, eller om jeg ved, hvorfor den hedder Billie Jean, eller sådan noget, og så tænker jeg bare, nej, det må være en eller anden pige. Og hun så fortæller om den her historie, og prøver lige at forklare kort, at der er en pige ved navn Billie Jean, som kommer op til Michael Jacksons dør og siger, at hun har hans barn i maven, eller et eller andet. Og han er sådan, nej, fordi vi har aldrig været sammen, jeg har aldrig mødt dig, og hun troede selvfølgelig, hun kunne få noget ud af det. Og det er så der, han siger, Billie Jean's not my lover, the kid's not my son, og det har jeg aldrig rigtig tænkt over, det han siger. Også selvom jeg har sunget det, så har jeg ikke tænkt over, hvad det er, jeg har sagt, eller hvad det er, han siger. Så det er jo egentlig også basically det, far så siger, jeg er ikke drengens far, pige. Så det synes jeg bare, jeg tror bare, det er derfor, jeg er ramt, fordi jeg har lagt mærke til den her sang, det der Billie Jean, det har jeg lagt mærke til, men jeg har ikke tænkt over, hvad det er, han siger, og det er lidt på samme måde, som i den rigtige Billie Jean, sådan, at jeg er sådan, wow, det giver mening, sådan. Så jeg tror faktisk bare, det er derfor, fordi jeg for nylig har lært noget nyt, som ellers er så åbenlyst, men det har det jo bare ikke været for mig.
Den næste sang, det er sangen Mærk mig, og der skal vi have fat i andet vers. Her sker der jo ting, jeg godt kan lide. Først nævner han jo, at den her pige, hun er ligesom i sin egen liga, og det er jo sådan, fordi hun er noget for sig selv, at der er ikke nogen, man kan sammenligne med hende og sådan noget. Men selvfølgelig også liga som i fodboldliga. Og så nævner han, det var jeg nødt til at google, fordi så meget fodboldentusiast er jeg heller ikke, men jeg kan ikke engang huske, hvad han siger det i sangen, hvordan man udtaler det, men det navn der i hvert fald. Han er jo bare en målmand, eller tidligere målmand, eller et eller andet, hvor han jo så bruger ham her til ligesom at sige, at hun er en keeper, i og med, at han ligesom også er en målmand, fordi keeper er målmand på engelsk, men også keeper, som i, at hun er en, der er værd at holde på-agtig. Og igen, det er det der dobbeltbetydning, og sådan, det elsker jeg bare, og den rammer mig bare hver gang, når jeg finder sådan en linje, der lige bruger sådan et eller andet ord til en eller anden sammenligning, eller en eller anden fortælling om et eller andet. Jeg kan lide det, og den rammer mig hver gang. Så har vi den sidste sang på EP'en. Der er selvfølgelig ikke så mange her, fordi det bare er en EP med 6 sange. Og jeg tror, jeg har været igennem dem alle, bortset fra en. Men den sidste, det er også min yndlings, og jeg tror, jeg har nævnt den på i en anden video. Det er nok min yndlingssang fra den her EP. Og det er Sue Swang. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Men der skal i hvert fald først have fat på omkvædet. Jeg tror bare, at det her det er meget sådan relatable for mig, fordi jeg føler virkelig, det er sådan, jeg har det nogle gange. Altså nu er jeg flyttet i en lejlighed. Jeg boede tidligere sådan ikke i centrum af Aalborg, men meget tæt på centrum, i en studiebolig. Og da jeg så skulle flytte, så er jeg sådan, jeg skal simpelthen ikke bo så tæt på byen. Jeg skal ikke bo et sted, hvor der er så mange mennesker, og hvor der sker så mange ting hele tiden. Jeg skal kunne gå op og handle, uden at være overrendt af mennesker, jeg kender, og ting hele tiden, og støj for byen og sådan noget. Så nu bor jeg sådan stadig ret tæt på centrum, men lidt mere i et område, hvor det er sådan lidt isoleret, eller ikke isoleret. Men der er lidt mere stille og roligt her, i hvert fald i forhold til, hvad der er til centrum, selvom der ikke er langt derind stadigvæk. Så jeg tror også bare, det er det, jeg har sådan lidt en drøm om sådan at bo på landet, eller ligesom han siger, langt væk fra alt, du ved, der larmer og forstyrrer og mennesker og Men samtidig, som han også siger, stemningen er alt for ham, at man kan jo heller ikke, jeg kan jo heller ikke undvære det. Jeg ville jo heller ikke kunne bo, jeg overvejede legit, om jeg skulle flytte ned i en eller anden lille by i Jylland, og så bare finde et hus legit til samme husleje, som jeg bor til i den her lejlighed. Men jeg har også sådan, det vil jeg jo heller ikke kunne, fordi jeg vil også stadig gerne have muligheden for at være tæt på. Så jeg tror også, det er den der med, især også, som jeg tror også, jeg nævnte i forhold til Benny på et tidspunkt, det her med, at man nogle gange har man bare brug for noget ro, har man bare brug for ligesom at koble fra, fordi man i den her industri er meget på, at man nogle gange har brug for lige at koble af og bare have noget ro omkring sig og ikke skulle forholde sig til alt muligt. Så det tror jeg bare er meget relatable for mig. Den næste, det er andet vers, vi skal have fat i her på samme sang. Så jeg ser kun tog, men jeg tager det her tog. Kan du svare mig på noget? Er vi langt væk fra her der synes jeg jo, det er fedt, og det er lidt sådan hans ting, føler at det her med O, altså som står, eller som er en betydningstegn til, hvor det var for Odense, hvor han jo er fra. Han nævner det jo også i hans første sang for Live, hvor han siger, Old Town is waiting. Og det er de første gang, jeg hørte det, så tænkte jeg, hvad snakker du om? Men så er sådan, Odense, det er det, vi snakker om, og det er ligesom den der med at have sin by tæt på os. Synes jeg også er meget fedt. Så det føler jeg lidt sådan, at det er fedt, han lige siger den igen, at den lige kommer igen, at han ikke ligesom glemmer, hvor han er fra, hvis man kan sige det. Men også den kontekst, han siger det i, sådan der, at vi er langt væk fra O, at han ligesom, jeg kunne forestille mig, at han er lidt buset eller sådan noget, han er ude, og han er sådan der, okay, er jeg langt væk hjemmefra? Det er måske også lidt af en metafor for det her med ligesom at ikke at være det der trygge sted, man altid har været, men ligesom har rykket sig og er sådan lidt, jeg ved ikke, om det er bare mig, der overtolker igen, for en gangs skyld. Det synes jeg bare sådan er fedt. Ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det ellers. Ja. Den sidste, det er også fra Sue Swang, hvor vi skal have fat i mellemstykket. Her kan jeg jo ikke komme udenom, at jeg er rigtig glad for, at han nævner Palæstina, fordi det jo selvfølgelig er der nogen, det er slet ikke fordi der ikke er nogen, der gør det, men at der rent faktisk er nogen, der nævner det i nogle sange. Nogen, der har nogle platforme, måske har han ikke den største platform endnu. Bailey? Nej, Bailey, skal det? Bailey, kan du lige have noget, skal? Du må gerne sidde der, og du skal sidde stille, eller du skal lade være. Nej, skat. Du må gerne være her, men du skal bare lige vente til jeg lige er færdig. Yes. Det er jo godt, skat. Ja, det var godt. Nu kan jeg slet ikke huske, hvad jeg vil sige. Jo, at jeg synes bare, det er fedt, at han nævner Palæstina, fordi at han også har en platform. Og at det her med, at når man ved, man er en andre folk lytter til, at man så nævner nogle af de ting, der rent faktisk er vigtige her i verden. Og jeg har også nævnt det før, at jeg synes, at det er vigtigt at snakke om. Jeg ved, at det ikke er noget, jeg snakker om i min video og sådan noget. Men det er noget, der rører mig virkelig meget stadigvæk. Fordi jeg føler lidt, at man er ikke ved at glemme det, men der er ikke lige så meget fokus på det, som det var på et tidspunkt. Jeg tror også, at den her toxic verden, vi har med, at på et tidspunkt var det en trend, ligesom at dele sådan, og jeg støtter også noget. Men da det så ikke rigtig var en trend længere, så er det som om,
at så er det ikke alle, der er lige så med på at snakke om det. Og det er ikke fordi, jeg går sindssygt meget op i alt muligt, jeg skal sidde og sige alt muligt og opfordre til alt muligt. Jeg synes bare, at det er meget vigtigt at stadig snakke om, hvad der foregår ude i verden. Og det er ikke kun Palæstina, der sker mange forfærdelige ting her i verden. Så det synes jeg også bare, at ja, jeg tror bare, det rører mig, at han ligesom pointerer det og siger det. Ja, så blev det sådan lidt deep her til sidst. Ja. Men det var sådan set alt for Farsas album Liberoses. Det siger altså bare, det er sådan, det hedder nu. Det ved jeg ikke, om det er rigtigt udtalt overhovedet. Jeg har lyttet sindssygt meget til den her EP, og gør det stadig. Jeg føler, at jeg har haft fat i mange store kunstnere. Der er også nogle andre, der ligesom rører noget i mig, og det har jeg også lyst til at dele med jer. Apropos, så er et honorable mention i dag. En, jeg ligesom sidst ikke føler er så lille, men noget, jeg har lyst til ligesom at dele, fordi det er noget, der rammer mig. Kvindelig sanger, Bæv. I har nok alle sammen hørt hendes Coldblood Killer 10 ud af 10, og jeg synes virkelig, hun er dygtig. Altså, jeg har ikke hørt hende så meget, for det er overhovedet ikke den genre, jeg hører, eller sådan, det tror jeg også godt, I kan fornemme, jeg hører meget sådan rap, og det er stort set kun mandlige artister, jeg hører. Men nu var jeg til hendes koncert her i Aalborg, hun spillede her den 26. tror jeg det var, og jeg var blevet spændt over, altså hold kæft, hvor kan hun synge, og hun er virkelig, virkelig dygtig live, og jeg har sådan en ting med, jeg kan godt have en kunstner, hvor jeg sådan, jo, jeg har hørt noget af de musik, men jeg er ikke sådan, jeg er der ikke. Så er jeg til en koncert, og så bliver jeg fan instantly, fordi det der med, når man ligesom ser folk live, for det første, man hører, om de rent faktisk kan performe, om de har en stemme, og man mærker også en anden autenticitet, fordi jeg ved ikke, om jeg sidder og blinker til, man mærker en anden autenticitet, fordi man ligesom ser kunstneren lidt mere i øjenhøjde, frem for når man bare hører dem på Spotify. Og kæft, hvor kan hun synge, og hvor er hun bare et skønt menneske, og ja, jeg synes bare, jeg vil bare give et kæmpe skud ud til hende, fordi hun har lavet musik i mange år, og har endelig fået sit gennembrud, og føler, man kan nu så interviewe med hende på P3 også, og har fået lidt at vide, at du ved, hun er en meget sårbar pige, og jeg synes bare, det er så cute, fordi hun har den der udstråling, altså sådan, når man ser på hende, hun har mange tatoveringer, så hun kan godt ligne lidt sådan en hård type, men den musik, hun laver, den er bare så sårbar, og så relaterbar, og så ren på en eller anden måde, så det synes jeg også bare, igen, jeg kan godt lide kontraster, det tror jeg også, jeg har fundet ud af efterhånden. Så det der med, at hun sådan ligner en, man forventer et eller andet af, og så giver hun det stik modsatte, som bare gør, at man bliver endnu mere sådan blæst bagover. Ja, det ved jeg ikke, jeg kunne snakke om hende længe åbenbart. Jeg er blevet lidt fan af hende, tror jeg, og det synes jeg sgu også er meget fedt, fordi nogle gange så har jeg brug for at høre lidt noget andet, end kun alt mit rap og urban musik og alt, hvad man nu vil kalde det. Men jeg synes, I skal gå ind og give hende et lyt, hvis ikke I allerede kender til hende. Men ellers så er det alt for i dag. Nu kan jeg mærke, at Bailey han bliver lidt utilfreds med, at jeg sidder her og giver ham opmærksomhed, og jeg skal også til ud af døren. Så mange tak fordi I så med igen, og så ses vi bare igen næste søndag kl. 15.